triller man egentlig bare. Jeg skal lige nummer, og så tager jeg. Nu kører jeg i Happy End 2. I denne her video kører jeg i Greenhill Bike Park, hvor jeg kører alle spor undtaget Mile High Club. Indtil jeg kører Jones San Pablo, kører jeg alle spor over på venstre side først, og derefter kører jeg alle på højre. Det er egentlig ret rough her. Der er ret mange sten i sporet. Den i sektion 2, den virker til at være lidt mere rough og stenet. De giver også alle sporene en gradering fra 1 til 10, hvor de graderer det på slope, airtime, tech og speed. Nu kører jeg lige sektion 3. Og nu kommer vi så ind på Moose Cruise. Det er der, hvor den så slutter af. Det er jo da bare sådan, Moose Cruise går hele vejen ned. Jeg kommer ikke lige til at køre den, fordi det er sådan så sjovt. Men det er bare sådan her, den går ned hele vejen. Ned på bunden af Safe Women's. Skal jeg huske at holde over bølgen her. Og så kommer der herhen 4 hop, tror jeg.
Liften i Greenhill er egentlig meget let at bruge. De har et easy loop system, hvor man bare sætter den fast i frempinden, og så trækker den en op. Når man kommer ned i bunden, ligger liften i midten, butikken ude i højre side, og så ligger der også en restaurant om bagved. Nu kører på Canadian Tuxedo. Den starter efter første sektion. Den starter på anden sektion. Den er rød, og den går bare berms til lidt rødder, og så bare berms til rødder hele vejen ned. Kører ind i anden sektion nu. Danke. Og nu går det ind i Finn Air. Og med blødt hoppespor. Der ligger nogle meget fine hop. Nu kører groomer. Så får jeg også lige prøve det her. Det var egentlig ret chill. GoPro video stop. Nu kører vi videre på anden sektion. Jeg ved ikke, hvad der kommer. Jeg kører det helt blindt. Okay. Ja, det var vel nok... det var godt nok meget vildt.
Nu minder den lidt om Canadian Tuxedo. Så kører den på mammut. Indtil videre så virker det lidt som om, at groomer, den var lidt mere tech. Altså mammut er stadig meget svær, men stadig groomer, det virkede lidt svært. Vielen Dank. Nu så han kører Jones & Pablo starten her, og så også ned på hele Jones & Pablo.
er virkelig mange bremsehuller her. Specielt her på den anden sektion. Nu kan jeg i tredje sektion af Jones og Pablo. Det er egentlig en sjovere sektion, hvad jeg ikke kan huske. Nu kører jeg ind på mixtape. Det er et rødt. Der sker lidt af hvert herpå. Der er hop. Jeg tror ikke rigtig nogen drops. Og så er der også lidt tech. Og så her i sektion 2, der kommer der en fin wallride. Og der er også lidt hop her. De er egentlig ikke så gode, jeg ved ikke hvorfor de er placeret ind. Og den der, den skal man ikke køre for hurtigt på, ellers så flyver man ud over.
Jeg ved ikke, du kan lige låne træstammen der. Det er et lidt mærkeligt sted. Og så det her drop, det er ret småt, efter hvad jeg kan huske. Ja. Men det er egentlig meget sjovt, et lille spor. Og så kommer der her et drop-batteri. Man skal køre ret langsomt på dem alle. Ja, der er ikke rigtig nogen, du kan trille. Men... ja, det var ret småt. Så. Så kørte jeg lige hurtigt forkert der. Eller var lige ved. Den tredje sektion her, den er meget god. Jeg synes, at huske, at det hele egentlig bare passer ret fint. Og der var flow over det. Den var godt nok mærkeligt placeret. Jeg ved, hvor mange der kommer over der. Og så her kommer der en lille bitte dobbelt. Kører ned på 4. sektion nu. Og her er der også en lille gap. Eller, det er egentlig bare 2 rollers. Så kommer der den her. Og det var blevet lavet om. Der plejede at være hul imellem der. Nu kører den på Happy End 2. Den passer ret fint. Bare med farten. Op til højre er de ved at bygge noget nyt, hvor der er de i gang med at bygge en airbag. Mange af sporene de starter først halvvejs ned ad bjerget. Nu kan den på Bouncing Blow. Det er virkelig godt rødt hopspor. Rød, ja. Der er meget modvind i dag, så de er lidt svære at komme over. Det er de normalt ikke. Så det er lidt ærgerligt, men... Og så slipper dem meget svært at få god fart ind i.
Nu kører den på timeshift. Den er ret svær at komme ind i, synes jeg i hvert fald. Sporet er ikke sådan virkelig svært. Det er ikke noget, de fleste ikke ville kunne gøre. Det var... Ja. Den er bare lidt svær at komme ind i. Det er sådan meget skarpt drej op til højre. Og så her, der kan man lige hoppe over 2 træstammer. Og så hernede, der kommer der lige det her. Den her, så triller man egentlig bare. Så skal du lige presse den ret meget nedad. Kommer der hop der, hop her, og lige et mere der. Og så tager jeg lige 1 eller 2 tråd. Og så hvis der ikke kommer nogen, kan vi lige transfer ind der. Det er meget sjovt. Nu kører jeg på Isle of Fiddler. Det er ret sjovt. Det er dirt jumper-agtigt spor. Og så her anden sektion, der er lige drop. Og så den her, den er lidt svær at komme over. Så er lige der drop. Nu skal jeg prøve whip-off-linjen.
whip-off-linjen er meget svær at komme over, hvis man ikke vejer så meget. Was it better? Mange tak for at se med i den video, og så ses vi i den næste.